Halløj, og velkommen til. Jeg har PT. Du. 57. Okay, jeg tror, jeg kun er 55. 57 Victory Crowns. Og mit mål, som sagt, inden sæsonen slutter, det er at komme på 69. Og så stoppe den der og håbe på, at den ikke fortsætter næste sæson. Så når jeg står 69, hvad skal jeg bruge den her mod? For the memes. Jeg ved godt, det er ja, lidt barnligt. Men fuck it, nu har jeg sat mig for at gøre det, så nu gør vi det også. Jeg var lidt skuffet de sidste par dage med at få wins, fordi at ja, det er sådan en sæson, jeg er bare skuffet generelt. Så det vi gør, det er, at vi går ind i arena, hvor jeg pt. Har 1600 point, hvilket ikke er så meget. Og så får jeg Cylon til at gå på sin anden account. Han har to. Den anden, hvor han ikke har nogen point inde, fordi han er i det højeste i normale arena, og det vil ikke, altså det vil ikke kunne magt. Så han har 0 point. Og jeg har 600 point, så møder vi sådan nogen på mit niveau, og nok også lidt bedre, fordi så god. Jeg er ikke så god eller sådan, overhovedet. Og så forhåbentlig kan vi få nogle wins. Hvor mange vi får, det ved jeg ikke. Men jeg håber, der er i hvert fald måske en 4-5 stykker. Går det være lækkert? I don't know. Vi må se på det. Ja, lad os komme i gang. Det er sådan ikke sprogende med. Det bliver mærkeligt, at han er med i FNCS, og så fjerner ham dagen efter. Dagen efter. Ja. Yeah. Han er der et eller andet sted. No way. Kan det virkelig passe, at jeg løber forbi om inden? Hvad hvis man nakker ind i de der, bliver han så ikke sur også? Og kommer hen til en? Nej. Der er en lama her. Jeg tænker, det er en fin trøst. Jeg rammer heller ikke noget. Det gør det heller ikke. Det gør det med min SMG. Lidt mere end jeg gør med... For staten! Ej! Han... Ja. En dog. Ej, hvor de så dem her. Det er sjovt at spille imod. Kom lorn. Får I godt? Ja, cracker den ene. Men det er et andet hold. Et liv. Et liv godt. Ikke god. Ikke ham den anden. Ja, ham den anden. Yep. Ikke skoldtukken. Men ja, fandt ham. Nej. Ej, hvor er de søde? Nej. Ej, nej. Nej. Okay. Det er dårligt. Det er god varme op der. Ja. Jamen, de er virkelig. Jeg rammer bare ingenting. Det er med det. Nej. Der er ingenting. Ej, det er kort. Ej, det ligger helt oppe på bunden. Det er helt oppe. Ja. Hammer op. Du overhovedet ikke rammer. Op. Så må du komme og holde mere nu. Han holdt i bund. Ja. Jeg missede. Jamen det gør jeg da også rigtig mange gange. Vi kan bare lige gå derover. 180 bum. Så er han pisse ham og low, vil jeg sige. Han er der nede så. Kom for satan. Hej. En dog. Nice. Once me. Der var en bag os. Det er også så trist, at du rammer en headshot med en sniper, han bare ikke dør. Ja. Det er bare... Beat. Så vil jeg prøve at tage en sniper med. Og en ramt på 3S. Hvorfor kan man rykke ind? Har han den heller ikke? Nej, han har heller ikke en... Jamen, han har en guld... En guld, som giver en blå striker. Der var der sådan en anden... Og du har også en... En der. Ja, jeg har også en heavy. Ja, low, nok. Han er... Han prøver på det. Yes. Spliffer den ene. Jeg er altså hovedet på et folk. Jamen altså, de hopper bare ind. Det gør de da. Og der kommer også en perk på den. Jeg har en... Eller ikke en rift. Det er et launch pad, det vil jeg gøre. Det er også... Jeg har... Masser af liv. I am chillings. Så gør alle vi møder, de har bare lille og guld SMG, og det forstår jeg ikke. Fordi jeg har ikke åbnet noget i nærheden af det. Hold da op, en base, der er blevet lavet deroppe. det ligner lidt noget... Nej, det er mig, der... Ja.
10 år gammel. Jeg kan godt se det. Ja. Ja. Men du er ikke en cheese splash. Hvor er det, du skal ind? Sygt tilbage. De fejlede over, at du kørte af på noget overvest. Det skal bare fast på det. Ja, det kunne man. Man kan også lige gemme det. På en step line. Ui. Jamen, der skal lige dø først. Altså, har vi kun noget på den? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Ej, der er nogen, der så bukser op deroppe, dem vil jeg hellere dræbe. 25 ude. Holy shit. Ah, der er gang i den. Det er nice. Det er fedt. Det er det. Ja, og han løber derovre. Det er blevet farmer. Jeg prøver at klippe ham. Jeg forstår ikke, hvad betyder at klippe ham? Det betyder bare edit course, og så dræbe ham. Ah, han er korrekt. Okay, snipe. Ja, den kan godt den her snipe, den er ikke så god, men lidt kan den da godt. Min største, altså, jeg ved godt, det er mærkeligt at sige, men jeg håber mere på, at hunting riflen kommer til min næste sæson end pumpen. What? Ja, det gør jeg. Ej. Jo. Ej. Jo. Nej. Jo, det gør jeg. Ej. 58, ja, så 11. Yes. Og så håber jeg, at du vinder første game i næste sæson, og så... Jeg håber bare... Jamen, det er fandme hvad træls, hvis den gør det. Rækker, 1-2. Nice. Jeg tror, jeg er en pistol, ham den, han bruger... Midt. Han må også virkelig lukke. Ja, så har han nok kun... HP. Rækker, det er på. Nice. Jeg skal ikke bruge andet end en pistol. Der er to lag med, no man. Okay, super. Så er der en til hver. Wait, what? Okay, noget kønne RNG. Yep. Det er sådan. Nej, jeg bliver bare skød. Nå, okay, altså, jeg er død. Åh, oh, hvor prof. SMG. Spiller. Han har 7 HP. Hun logger. Så hvis jeg havde en SMG, der var en rares i højre, så han var død. Han er overbundet, men han er overbundet. What? Holy shit, et joink. Ja. Jeg har sådan en her. What? Det var ikke æbler. Nej, det er det godt nok ikke. Tak. Det er blå SMG endnu. Du har lige givet mig en. Jeg fandt en guld SMG, så hvad skal jeg med en blå? What? Noget kønne RNG. Yep. Så finder du to lagmænd, så finder du... Jamen, vi er døde ved lagmænd, så det er lige guld. Rækker ham her. Okay. Nice. Det stopper mig i et liv. Nice. Så er der to uses i den, Spider-Man. Det er fedt. Er der 5 i den her? Ham den ene, han er crack, ham den anden. En død. Han er min ham. Så skal jeg så lige med på tavlen også, eller? Du har ikke. Ja, nå, det er rigtigt. Der er fuck. Nå, ja, jeg fik ham her. Ja, jeg kommer to op på bakken her. Yes. Jeg bliver også skudt inden for tiltet. En meget low her. Meget low. Ja, kom. Nå, jeg bliver skudt inden for tiltet. Ja. En meget low. Goodbye. Crack. What? Ja, de er Victory Crowns. Hvordan? Hvordan? Ja, godt for ham. Jeg bliver cracket fra siden. Ja. Welcome to Fortnite. No, en er død. En død. Sidste low. Nu kommer der et hold med. Mads, hvad fuck? Det var ligesom... Det er jo ligesom normalt spil, det her. Jeg har heller ikke nogen sounds, men min hund går mok. Ah. Fuck, tog man at kigge. Det er et andet hold, der var løb også en nede til. Åh, oh, ja, ja. Jeg lander på. Åh, oh, jeg kan blive pisse sniper. Blev du hovedet sniper? Yep. Nu har han også laser. Det hedder nok. Scorpion Wild. Du er lige alene. Ja, ja, det er fint. Mate, hvad laver du? Hvorfor er der så mange hold her? Altså, og hvad laver de også? Det forstår jeg heller ikke. Er du god i det op, eller hvad? Brøder nogen. Jamen, jeg har dræbt. Nå, du bliver spredt et hold mere igen. Jamen, det er...
Ja. Er det syvende gang i træk nu? Der er det noget, der spiller for os. Nå, men de gemmer sig. De er helt over bakken derovre nu. Jeg patter her. Den danser. Hvad, jeg kan ikke skyde? Jo, den skyder. Hvad sker der? Kan det, mærk, når man holder i bund med sin SMG, så nogle gange, så siger skuden ikke nogen lyde. SMG? Ja. Jeg brugte din SMG? Det brugte jeg først, og så der er der ikke flere skud i den. Foundation? Men jeg brugte der begge to. Men der var ikke nogen skud, eller der var ikke nogen lyd på mit skud. Jeg har noget, du spiller med SMG, når du har en foundation. Hvad er det? De sidste to løber over vest. Jeg beamte med din foundation. Okay. Lige simpelthen, hvor fanden er det henne? Hvor blev de af? De var der. Hvor er du? Jeg skal bare holde bund. Skal du ikke på afstand? Jo. Hvad er det? Ja, ja. Okay. Åh, det kan jeg kan godt se. Ja, jeg kan godt se den. Måske okay. Jeg bliver færdig på den. Jeg er ikke fisken. Han er meget. Yep. Nej, der er ikke. Jeg skulle egentlig noget. Åh, oh, det er begge fisk. Ah, okay. Lad os sige. Ah, det har du ikke gjort. Så det er sådan, at du tog, der løber rundt med det dumme skin. Super. Fair nok, men ja, der. Havde du over en krone, der ville? Det er fandme løgn, hvis jeg ikke havde det. Ej, det er løgn. Hvorfor er det ikke nogen? Jo, wait. Wait. Jo, var det ikke de der to, hvor vi var sådan overrasket over, at de havde en victory crown? Hvor du sagde, du var AIS. Jeg ved ikke, om det var det her. Var det her igen? Jeg kan ikke huske det. Jo, det var her, vi blev laser så mange. Jo, no way. Det skal jeg se. 53. Jo, ja, jeg har fik en. Slå. Nå, den anden er også slå. Okay. Og løb ind i en SMG-stråle, det er altså... Jeg skal lige tage den væk. Ja. Jeg ved ikke, hvad kan man kun holde 5 bær? I det her. Det giver ingen mening. Hvad er det, vi laver her nu? Hvad... Jeg øver mig at køre. Fuck. Nice. Jeg må på stedet. Det er sådan, at fornår, når vi går i den bakke der. Der er på det fort, de har lavet det. Jamen, tager du væk. Det var dem der, jeg tænkte, jamen, det er det. Det er altså, fuck. Jeg tænker bare, vi skal op på dem der. Ramte 51 der. Og så var han nok lidt. Ja, der lige var det. Nice. Ja, det er meget fortjent, at de dør, når de sidder oppe. Det er guldkrav. Træet har en krav. Er det en SMG? En net liv. Siren. Nice. En duo tilbage. Nå, okay. Men jeg fik altså en guld SMG. Den er jeg da meget glad for. Lov til at dræbe de to sidste. Åh, kills. Ja, så lignede det også, du laver noget, ikke? Det er rigtigt. Det er det toxic. Gør du også. Ja, det gør jeg. Jeg er faktisk kæmpe assisten mere. Jamen, altså, jeg tager alle dine kills. Ja, det gør du. Ah, du, der er også mange, men der er nogle stykker, men det er, hvad det er. Det er jo 10, altså det er jo... Der er 10. Hvis varme om for 100, så er det assist, jo. Det har jo gjort det nærmest alle. Det er nok rigtigt nok. Der er faktisk taget alle dine kills. Det er faktisk rigtigt. Så det er mig. Jeg har 17 kills lige nu. Skal vi se, hvor han var der. Jeg fandt ham. Leder, ja, men jeg kunne ikke lige huske, hvor han døde henne, så det. Der er en krav mere! Hvorfor er det bare en guldkraver? Nå. Okay. Skulle jeg have en reboot? Åh! Kill record! Nej. Altså, hvor er jeg henne? Hvad gør han det? Det er toxic. Jamen, det er ikke. Oh, han kan godt komme ud, så det er ikke toxic. 24. Getting in. Getting in, cracked. Getting in. Nice. Altså, hvis solen havde kommet og gjort det, så havde det været toxic. Men altså, sætter en væg, og han kan... Det er ikke toxic. Det er bare dumt, fordi jeg havde den til væg. Yep. Det er jo en lidt dumt tidspunkt, jeg har indgået. Hvordan døde jeg ikke? Jeg døde ikke. Jeg er dobbelt. Der er lige bag dig. Yep, jeg er helt med. Jeg skal lige... Hallo. Hallo. Ja, det er lige you problem. Ja. Jeg får dem ikke. Jeg kan godt se, at pistolen faktisk ikke er så dum. Det vil jeg give dig ret i. Der er en helt nede på low ground med mig. Han er inde i den der garage, ting der. Okay. Nå, en død. Nice. Det er assist. Okay. Et liv. Altså, kom og hold med, han er ikke død. Ja. Jeg kan godt lide, at du får noget liv. Han er virkelig et liv deroppe.
Ikke sådan en der. Hvor Jeg kan ikke løbe. Ej, der er to. Ej, du laver sjov. Du laver virkelig liv om den ene helt ned på låg. De er virkelig bare. Det er røde skin, der var virkelig låg. Nej, du fik ham. Ham der er på låg. Det er ikke engang ham. Der var, nej. Jeg tænker ikke, det er nogen, man er nogen, der hopper ind i en skraldespand. Det er to mennesker. Hvordan kan han komme højt op? Ja, vil du være. Fuck it. Jeg skal i en bil. Altså, hvor galt er mange mennesker. Jeg ved godt, det er tilvidet, mand. Hvorfor sidder der to mand i en skraldespand? Og hvorfor ryger det højt op? Jeg tror, han blev boostet sin ven. Jamen, det kan godt være. Så holder han bare et billede i bund, og så... Nu er det shit. Mangler en. Har vi et kasseapparat mere eventuelt? Ej, nu er det igen her. Det er også mærkeligt, der er mere i en sofa. Der er en. Nå, ja, der må også være alle her. Det er også mærkeligt, der er mere i en sofa, end der er et kasseapparat. Okay, det henter jeg så. Okay, det viser, jeg glemmer helt til, at man kan smadre dem. Assassin's Creed! Hallo, det er noget. Han havde Assassin's Creed skinnet. Ja, hvis man har preordret spillet. Det er ikke preordret, det er jo et gammelt spil. Men så fik man det her den 10. Ligesom i dag. Jeg var bare at gøre det med... For jeg har det både på PlayStation og på computer, så jeg kan på Steam, så jeg skal have det på Epic Games også. Jo. Nej, når ikke når det kommer i shoppen alligevel. What? Ellers havde jeg gjort det, 100%. Så havde jeg det samme spil tredje gang. 130. Hov, du er passende på. Det er din bænk, jeg kan. Det er mig. Nice, ham den anden var min 130. Ja, det er... Set før. Fuck. Nej! Ah, det er mig, der kaster. Det er mig, der kaster. Ej, du heldes. Ah, det er ikke uheldigt. Det er bare dårligt for mig. Den er ikke længere. Det var virkelig. Nogle gange er du lidt for hurtigt til at hoppe i hovedet på to mand, vil jeg sige. Ja, det var... Ja, det var virkelig ringe. Jeg fik en lille sniper igen. Let's go. Ej, nej, 100. Og mere. Og 190. Ja, det fandt jeg. Han... Nice. Jamen, han har 10 HP. Wait, man kan ikke bygge der. Nej. Jeg gik hjem, jeg kunne ikke lige finde den af, jeg knap til skift til siddende. Ej, det er unlock, at han ikke lige har 10 HP mindre. Nu skal jeg bare hoppe 18. Jeg prøver at skifte sæde, jeg kunne ikke skuffe en knap med mig. Så var jeg laseren, som gik i ryggen. Det er, yep. Det er, hvad der sker. Oh. Lige lad være. Altså, det sker altså ikke, når jeg kan. Nej. Det er kun sådan noget, som du kan. Ja, de kan godt lide mig. Er nok. Åh, fuck, der er en for... Jeg kommer. Jeg er på den. Nå, det bliver blevet laseret af den anden. Men der er to. Der er to. Hvorfor? Der er også to. Hvad fanden? Hvorfor er det, de hopper igennem alt, man ejer hele tiden? Det er så frustrerende, det her. Der sidder Rezzer herovre. Jeg håber, at ham med Rezzer er den sidste her kroner. Ah, fuck it. Ja, det... Jeg er her bare. Lige det game her, kan jeg godt med. Nugget. Har jeg en krone? Han havde ikke en. Nej. Ja, det er fuck it! Det er ligegyldigt. Nu skal de bare dykke lige. Hvis jeg den sidste har en krone. Så er jeg kraftig med unlocker. Ja, nice. Det var ikke mit game. Jeg fik så mange gode skud, men så blev de ristet, og så er de 10 HP tilbage. Og... Ja, så tager jeg dem. Ja, det er rigtigt. Den må der også nogle stykke af. Sejleren i... Det er meget uheldigt med nogle mening. Det er jo, ja. Det må jeg også sige. Ja, så går du sådan der, sådan jeg sådan skal heale, så du kan tage min... Det er fandme smart. Ja, så er den der gør sådan just der. Jeg er i gang med en midtmist. Og andre. Ej, okay. Rolig. Hånden. Han er på mig. Jeg prøver lige at komme ned til ham. Der er bare nogle andre pauser der. Er du god? Jeg er ikke sidder faktisk. Vi skulle skudt på to sider af. Hey, var jeg død af den, eller hvad? Nej, han er stadig ikke.
Men det er så længe siden. Fucking hell. Ja, men jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg tror, jeg har fået flere guldkraver, end jeg har fået kills. det er voldsomt at sige. Nej, jeg er bad over på dem her. Oh. Frag ham her. Fucking hell! Det er han ikke glad for, det der. Jeg fik ikke sådan. Jamen, det er fint. Ham her, han er ikke tilfreds. Okay. Han har ikke meget raw heal. Hallo. Hvor er det? Han er bare ind. Han er minus 100. Han er minus 60 over nu. Hvor er det armet alt? Hvor er han henne? Han er oppe. Han er ikke næ. Jo, over. Meget low. Nå. Den anden en. Wait, der er en anden på mig. Den anden over. Han skulle bare... Ej, det er kan booste der. What in fucking bitch? Frag. Der er en tilbage. Hvad laver han? Han er ude i zonen. Han er over sort. Ja, det... Ja. Altså, vi fik da nogle wins. Det er så okay. Meget med mig i arena, det her. Ja, men uanset om det er nemmere i arena eller ej, altså det bliver godt med en ny sæson, hvor der kommer til at ske et eller andet nyt. Fordi... Jeg håber bare, de... Altså, de må godt beholde SMG'en, men den skal i hvert fald nerfes meget til næste sæson. Mm. Jeg tror ikke, de kommer til at fjerne nogle af de nye våben. Fordi de lige har lavet dem alle sammen, sådan. Det tror jeg ikke. Og så hunting rifle. Bring it back. Fuck pump. What?